Danske shoppingcentre blev stiftet i 2018. I detailår kan man nu kalde os voksne. Men hvad har årene lært os? Vi ved, danskerne kan lide os. Det har foreløbig 16 centre fordelt over hele landet, og 74 millioner årlige besøg bekræftet os i. Vi ved også, at god mad ikke skal være forbeholdt de få, at underholdning skal fylde, at børn ofte er en del af indkøbsturen, og det er bare lige sjæle os. Det kalder vi kundefokus. Fokus på jeres og vores fælles kunder. På DSC får man mere, end hvad man kan forvente. Kundeindsigt, handlekraft, nytænkning, oplevelser. Ja, et helt shoppingcenter fuld af muligheder. Vi opnår nemlig først godt købmandskab, når alle parter er tilfredse. Besvær gider ingen beskæftige sig med, og det skal I heller ikke. For ordentlighed er en helt naturlig del af kontrakten. Vi har lært meget gennem årene, men vi er slet ikke færdige. For vi vil nemlig være fremtidens markedsplads. Vil I med?